Nej. Nej. Vi har fået sådan en kanel-challenge. Vi skal spise en tæske, stod der, men vi tog fejl, og så tog vi en spiseskefuld. Og lige inden vi går i gang med at æde det her, så det her det er sådan ikke, det her det er næsten ask me, bortset fra her der er det udfordrer mig. Ja, udfordrer mig. Oversat. Jeg er ikke så god til engelsk, men fuck det. Men nu skal vi spise den her. Fy for helvede. Sammen med noget. Selvfølgelig igen. Cola. Eller et glas vand. Klar. Nej. For det ulækkert. Hvad fanden har vi gang i per ting? Okay. Nu. 3, 2, 1. Åh, hvor nært. Oh boy. Hvad er det med nosen? Lad være med nosen. Og gør det igen. Og husk, hvis I har nogle udfordringer til os, så skriv det ned i kommentaren. Og så lægger vi videoen ud på Facebook, og selvfølgelig også YouTube. Bare lad være med at indtænke aldrig æd kanel. Fuck, det smager lort. Husk med sukker i. Og hvis du er rigtig sød, så deler du det med dine venner. Husk du abonnerer og trykker like. Hej. Det